Når man lige først ser en stor matematisk ligning, kan den godt virke meget uoverskuelig. Men når man så bryder det op i små bidder, og så kan man sætte det sammen til sidst, så man rent faktisk forstår det, man først synes var meget uoverskueligt. Jeg hedder Ragnhild og læser en PhD på Institut for Matematik. Det, jeg sidder og arbejder med lige nu, det er data fra kræftpatienter. Og prøver at finde ud af mønstre for alle de her patienter, der har en bestemt kræfttype. Vi vil gerne prøve at se, om vi kan finde ud af, hvor mange forskellige mønstre er der, og hvordan ser de her mønstre ud. Det kan fortælle noget om, hvad for nogle mutationer, der giver en bestemt kræfttype. Og det kan måske fortælle noget om, hvordan vi kan inddele de her patienter, så der er nogen af dem, der kan få en bestemt medicinering i forhold til de andre. Og det er jo mega fedt, når man har været med til at udvikle en algoritme, så man så tester på noget simuleret data, hvor vi ved, hvad sandheden er, som rent faktisk virker bedre end noget af det, der er derude i dag. Data, det er så udbredt, og der er så meget data derude i dag. Det er slet ikke til at finde rundt i alt det data, der er. Så det er bare virkelig vigtigt, at der er nogen, som også har styr på at behandle det her data rigtigt. Det er noget af det, som jeg prøver at sidde og lære. Når jeg ikke sidder og er PhD-studerende, så spiller jeg volley. Og er noget af et konkurrencemenneske, når jeg først kommer i gang med at spille et spil, så er der intet snyd, og man skal tage det seriøst, når det er, at man spiller.